Velkommen til en Tænkehatten video, og velkommen til serien kaldet Uhyggelige Historier. I dag tager vi et kig på en uhyggelig historie om Det banker på vinduet. Inden vi starter på historien, vil jeg hurtigt nævne, at den her video nok er en smule uhyggelig. Nu når det er en uhyggelig historie, så hvis det ikke lige er noget for dig, så klik væk nu. Dertil findes der et par forskellige versioner af den her historie, som du nu ofte gør legender og myter, så derfor har jeg valgt en version og holdt mig til den. Dertil vil jeg også hurtigt tilføje, at hvis du ikke allerede er en del af Hattebanden, så må du rigtig gerne klikke på subscribe-knappen. Og når du har set videoen, må du gerne smide et like eller et dislike, så jeg ved, hvad du synes om den. Men ikke mere snak. Lad os komme i gang med den uhyggelige historie. Jeg ligger i min seng, rastløs og alene. En mørk og stille nat. Jeg prøver at falde i søvn, men jeg har en mærkelig fornemmelse i kroppen. En fornemmelse af, at der er et eller andet galt. Det føles ikke rigtigt. Jeg vender og drejer mig. Prøver at lukke øjnene. Men det ændrer intet. Der er helt mørkt i mit rum. Jeg kan intet se. Det tager tid for øjnene at vende sig til mørket. Jeg ligger bare i sengen, helt stille uden at sige en lyd. På en mørk og dyster nat. Min krop er afslappet. Mit sind er helt tomt. Og jeg er klar til at falde i søvn. Men pludselig bliver stilheden brudt. Og mit sind bliver fyldt med frygt. Og yderst væmmelige tanker. Det var uden tvivl lyden af en, der bankede på mit vindue. Men nej, hvorfor? Hvorfor skulle nogen banke på mit vindue så sent? Tænk logisk. Hvis nogen prøvede at bryde ind, hvorfor ville de så banke på ruden? De ville bare bryde ind. Hvorfor skulle de nogensinde banke på? Monstre findes ikke. Jeg kunne få det hele overstået og slappe af, hvis jeg bare kiggede ud af vinduet. Men samtidig er jeg for bange til at dreje mit hoved den anden vej. Bange for muligheden for at finde noget forfærdeligt stående ude foran vinduet. Men hvad kunne det være? Måske havde nogle fugle fløjet ind i vinduet? Eller det er måske for usandsynligt. Kunne det være en gruppe børn, der rendte rundt om natten og bankede på folks vinduer for at lave sjov? Det er muligt. Det er ikke helt usandsynligt. Men måske var det bare min fantasi. Måske overdramatiserer jeg det hele. Det var sikkert ingenting. Åh nej, det der var på ingen måde min fantasi. De fandens børn stopper ikke. De stopper sikkert ikke, før de får en reaktion. Eller måske står der en eller anden sindssyg støder ude foran vinduet, der bare venter på at smadre igennem og angribe mig. Nej, nej, nej. Ikke de tanker. Ikke være paranoid. Positive tanker. Han er udenfor. Jeg er indenfor. Indtil vinduet går i stykker. Jeg ved, jeg er i sikkerhed. Monstre findes ikke, og jeg har heller ikke bevæget mig endnu. Forhåbentlig vil børnene tænke, at jeg bare sover tungt og lader mig være. Nej, det kan ikke være børn. Intet barn vil vente så længe på bare at få en dum reaktion fra mig. De vil hurtigt kede sig derude og gå deres vej igen. Men hvad? Hvad kunne det være? Hvorfor skulle en seriemorder dræbe mig af alle mennesker? Tænk logisk. Monstre findes ikke. Jeg skal lade være med at være paranoid. De er udenfor. Jeg er indenfor. Jeg er i sikkerhed. Men hvis det ikke er et monster eller en anden morder, hvad kunne det så være? Måske skulle jeg bare lade som om, at jeg sover. Åh gud. Please. Det er den værste lyd i verden. Lyden af en, der banker på ens vindue. Bare gå væk. Lad mig være. Der er intet håb. Før eller siden kommer det ind til mig og gør forfærdelige eller grusomme ting ved mig. Dybe indåndinger. Jeg skal bare slappe af. Slappe helt af. Trække vejret. Roligt. Helt stille og roligt. Monstre findes ikke. Husk på. De er udenfor. Jeg er indenfor. Jeg er i sikkerhed. De er udenfor. Jeg er indenfor. Jeg er i sikkerhed. Jeg må ikke lade min frygt vinde. Jeg skal bare lade som om, at jeg sover. Jeg sover. Jeg sover. De er udenfor. Jeg er indenfor. Jeg er i sikkerhed. Monstre findes ikke. Jeg skal bare lade som om, jeg sover. Og før eller siden stopper det. De er udenfor. Jeg er indenfor. Jeg er i sikkerhed. Jeg kan mærke tårerne begynde at dryppe ned på min kind. Monstre findes ikke. Monstre findes ikke.
De er udenfor. Jeg er indenfor. De er udenfor. Jeg er indenfor. Jeg er i sikkerhed. Jeg er i sikkerhed. Jeg kan ikke klare det mere. Jeg bliver sindssyg, hvis jeg skal høre på flere, der banker på mit vindue. Hvis jeg ser, hvad der banker, ved jeg i det mindste, hvad det er. Så kan jeg måske sove bagefter. De er udenfor. Jeg er indenfor. Jeg ved, at jeg er i sikkerhed. Jeg tager på dybe indåndinger. Mit hjerte banker skræmmende hurtigt. Jeg vender langsomt mit hoved over mod vinduet. Mit hjerte går helt i stå. Jeg er alt for bange til at skrige. Ved vinduet, indenfor, står der en bleg, hvid mand. Monster mand. Og stiger direkte på mig. Den var aldrig udenfor. Den var indenfor. Indenfor hele tiden. Jeg var aldrig i sikkerhed. Aldrig sikkerhed. Dette var historien om det banker på vinduet. En historie om det, vi alle kender. Man ligger om natten i en seng, og lige pludselig hører man en tilfældig lyd. Det kan være et bank, et knirk, eller måske bare blæsten. Skal man tjekke det ud, eller bare blive liggende? Hvem ved? Tror du på historien om det banker på vinduet? Synes du, den her historie var uhyggelig? Og har du nogensinde oplevet noget uhyggeligt om natten? Smid gerne en kommentar med det nede i kommentarfeltet. Tak fordi du så med. Vi ses forhåbentlig snart igen. Og pas godt på dig selv. I drove a million miles to make it all worthwhile. Where can you take me? Where do you want me to be? Inside this carousel, it's either hell or hell, and there's no going.